Godmorgen, jeg er i Bangkok i Thailand lige nu. Jeg landede i går aftes, så i dag og i den her video er min plan, at jeg selvfølgelig vil få smagt så meget lokale street food som muligt. Jeg har ikke sådan rigtig planlagt, hvad jeg skal spise eller hvor jeg skal hen, men jeg gad godt måske finde et marked og så smage en masse forskellige sådan, både street food snacks, men også bare sådan lokal mad generelt. Jeg har været i Bangkok et par gange alligevel før, måske sådan noget 4 gange, så jeg kender godt nogle områder og nogle steder. Men jeg tænker både, jeg skal se nogle steder, jeg har været, men måske også sådan, ja, prøve nogle nye ting. Men jeg er i hvert fald ret sulten. Klokken den er 8 lige nu, og jeg kunne godt spise en del morgenmad. Jeg fik gået lidt rundt og besluttede mig for at tage til et morgenmarked, som ligger lige her. De har både sådan friske grøntsager og sådan noget, men jeg tror også, der er nogle færdige street food retter. Det her er sådan lidt forskellige desserter. Det kunne også være meget sjovt at smage. Men jeg tror måske først lige, at jeg lige skal have noget lidt sådan mere salt morgenmad. Okay, der er ret busy på det her marked, og jeg kan også se, at der er en del af retterne, som er sådan lavet til at tage takeaway eller tage med hjem, fordi man bare får det i sådan nogle små poser. Men jeg ser lige, om jeg kan finde noget, som der ligesom er lidt mere muligt måske lige at spise her. Jeg er fundet et sted her, hvor de sælger nogle pork skewers, så det tænker jeg skal prøve. Nu får dem lige varme. Ja, nu fik jeg købt 2 kødspyd her. De er lavet af pork, men jeg ved ikke rigtig, hvad de mere er, om det er sådan med smag eller bare lidt mere plain. Men jeg købte 2 af de her spyd, og de kostede altså sådan noget 2,5 kroner samlet, så ikke særlig meget. Jeg tror ofte spiser man det med sticky rice til, men jeg tænker, at hvis jeg skal smage lidt forskellige ting, så smager jeg bare lidt kødspyd i sig selv. Ej, det smager virkelig, virkelig godt. Det er sådan lækkert karamelliseret, lidt sødt i det, og sådan mega mørt kød. De her har jeg set før, men jeg tror faktisk aldrig, jeg har smagt dem. Jeg er ret sikker på, hvis det jeg tror, det er, så de er lavet med fisk i, og de bliver dampet herover, og så er de sådan toppet med lidt ekstra ting her. Jeg ved heller ikke helt, hvad forskellen på de her er. I'll take one of these. Okay, this one, right? Yeah. Do you want basil or cabbage? You choose. Okay. For me, I like cabbage. Okay, I like that as well then. Nu fik jeg købt en af de her, og jeg fik også en lille ske med, så jeg kan spise den. Men jeg prøver lige at gå lidt ned ad en sidegade her, fordi der er lige lovligt meget kaos til at stå og spise på det der marked. Nu har jeg fundet et lille sted, jeg lidt nemmere kan stå. Og så skal jeg smage den her, som... Altså, jeg tror i princippet måske sådan lidt, det er en dampet fiskefrikadelle. Wow. Og så er den også lidt rød, så jeg tænker, der måske også godt kunne være noget chili i. Der var 2 forskellige slags fisk at vælge imellem. Det ligner, at det her er sådan helt finhakket fisk, og det andet var der ret store hele sukkerfisk i, så jeg valgte den, der var fint hakket. Og så er der kokosmælk på toppen, og den kostede 10 danske kroner, den her. Okay, der er kål i, kan jeg se. Ej, det smager faktisk virkelig godt. Der er virkelig meget smag i. Det smager selvfølgelig af fisk. Det er lidt en dampet fiskefrikadelle, men med virkelig meget smag. Både sådan chili, men også andre sådan lækre thai-smag. Bare en sådan lækker, fluffy fiskefrikadelle med meget thai-smag. Og så er der lidt kål i bunden, hvilket faktisk også passer meget godt til. Ej, virkelig lækker faktisk. Noget af den her sidegade, jeg gik ned af, så er, at de laver en dessert, som jeg ved, jeg godt kan lide. Det er mange år siden, jeg har smagt den, men de her, det er sådan nogle små kokospandekager, som er fyldt med noget forskelligt. Jeg tror, de er fyldt med forårsløg. Jeg troede faktisk, det var en dessert. Det husker jeg det i hvert fald som, men det skal jeg selvfølgelig smage. Og får jeg en lille bakke her, med lidt blandet fyld, tror jeg, der i. Jeg tror måske, de der med forårsløg, og de her er måske uden noget i. Jeg fik mig min kokospandekage her, som ligesom er lavet i noget, der minder lidt om et æbleskivejern. Den her portion med sådan noget 12 halve kokospandekager, det kostede 4 danske kroner. Og det er altså lidt dårligt af mig, fordi flere af de her retter har jeg altså hørt navnet på mange gange før, men jeg kan simpelthen ikke huske de der thailandske navne. Det er svært at udtale. Men i hvert fald så ser pandekagen sådan her ud. Sådan lidt stik på den ene side, og så blød på den anden. Og den her tror jeg er uden noget. Den er meget varm. Den er meget varm, men så lækker. Det er sådan bare virkelig cremet kokosfyld, og så man har lidt crispy, ja,
dejskorpe på. Så altså, det er egentlig ikke rigtig sådan gennembagt dej. Det er egentlig bare sådan lidt cremet kokos i en pandekageform. Det smager også den med forårsløg. Og det er lidt sjovt, fordi det er sådan lidt en dessertpandekage. Det er sådan sød kokos, men der er altså forårsløg i. Og jeg synes faktisk, det smager meget godt, selvom det er lidt sjovt med forårsløg i en dessert. Så lækkert. Ja, vi har fundet en anden snack her, som jeg heller ikke helt ved, hvad er. Jeg tror måske lidt, det er en form for riskage med grøntsager i, som så bliver stegt crispy. Hun skar dem i små stykker og kom i en pose her, og så hældte hun lidt forskellige saucer ovenpå. Jeg tror, en af dem var chili, og så var der en, der var noget lidt soja-agtigt. Og igen, jeg ved stadig ikke helt, hvad det er, men tror, at det er en form for stegt riskage med grøntsager. Ej, det er sjovt. Det er sådan lækker chewy konsistens. Så jeg gætter på, at det er noget med sådan rismel. Og så er der sådan lækker crunchy udenpå. De blev også stegt godt. Man kunne godt se, at de fik en god, lækker crispy stegeskorpe. Jeg prøver lige at tage en af dem i bunden her, og så der er lidt mere sovs på den. Og så smager det også en eller anden grøntsag. Det kunne godt være sådan lidt spinatagtigt. En lidt mild grøn grøntsagssmag. Chewy, sjov konsistens med noget crispy udenpå. Og så med grøntsager i. Men det smager godt. Og den her portion kostede 4 danske kroner. Også en lækker snack. Og det her var måske virkelig lidt mere tilbehørsagtigt. Så passer det jo også meget godt til, at de andre ting, jeg smagte, var ligesom kødet i en ret. Nu tror jeg godt, jeg gad at se, om jeg kan finde noget at drikke, fordi jeg er ret tørstig. Og noget kaffe kunne være meget lækkert. Her er der en bod, der laver kolde drikke. Jeg tror både de har sådan thai iste, men måske er det der også kaffe. Og jeg kunne faktisk virkelig godt drikke en kaffe lige nu. Selvom jeg måske også burde smage deres thai iste. Det er også mange år siden, jeg har smagt det. Jeg vil selv en kaffe, så det er min kaffe, der bliver lavet der. Det er kaffen fra nettet. Nu har jeg spurgt, om jeg kan få den ikke sød, så jeg er lidt spændt på, om den stod. Det ligner den. Jeg tror ikke, der kommer kondenseret væk i. Og så er det i en pose med isterninger. Nå, jeg fik min iskaffe i pose her. Den er først i en plastikpose yderst. Så er den i en papirspose her. Og i papirsposen, der er altså en plastikpose med selve kaffen. Og jeg tror, at det er en sådan sort kaffe med mælk i. Jeg spurgte, om jeg kunne få den ikke sød, så det er lidt spændt på, om den er. Jeg tror måske bare, det var normalt sådan mælk kunne hælde i, og ikke kondenseret mælk til sidst. Rigtig mange drikke og desserter her i Asien er typisk meget, meget søde. Og jeg er ikke så vild med meget søde ting, så jeg spørger typisk, om man kan få dem sådan mindre søde eller ikke søde. Hej, det er lækkert. Den er en lille smule sød, men overhovedet ikke sådan for sød. Og så smager den bare virkelig meget kaffe. Den smager faktisk mega godt. Det smager faktisk virkelig godt. Bare sådan en stærk kaffesmag. Det er ikke helt den samme slags kaffe som derhjemme. Så det er sådan nok en af en thailands kaffe. Og så også lækker cremet på mælken. Mega god iskaffe. Og den kostede 5 danske kroner. Den her faktisk virkelig store iskaffe. Jeg må også indrømme, at jeg er godt nok ved at være ret mæt nu, men jeg gad nok godt at finde lige en til ting at smage. Måske en dessert eller et eller andet. Okay, her er en båd med mange forskellige, meget farverige desserter. Og jeg har set de her forskellige slags desserter mange steder før, så jeg tænker, at de fleste af dem er sådan ret traditionelle thai-desserter. Kan den der? Jeg har fået en bakke her, så jeg selv lige kan samle den, jeg skal have. Jeg skal prøve den her, så ser sjov ud. Og hvad mere? De her ser også meget sjov ud. Den tror jeg skal prøve. Det er meget fint. Det er sådan små stykker palmeblad eller et eller andet, der er blevet sådan formet til skåle. Okay, en mere. De her meget grønne sticky rice. Jeg tror, jeg skal prøve de her 3. Jeg fik mig mine små farverige desserter her, som ser sådan her ud. I alt kostede de 6 kroner, så 2 kroner per dessert. Nu skal jeg smage de her. De har jo mange forskellige farver, men jeg ved egentlig ikke, om farverne smager noget forskelligt, eller om det sådan kun er udseendemæssigt. Det her, det ligner lidt, at det måske er det samme slags sådan dej som nogle af de andre, men så er det rullet i kokosflager. Det er sådan lidt, hvad hedder sådan noget,
sticky-agtig. Altså i princippet minder det sådan lidt om konsistensen på en mochi. Så jeg ved ikke, om der er noget indeni dog. Jo, det er der. Der er fyld indeni. Det er sådan frisk kokosfyld, altså sådan friskrevet kokos med måske noget sådan karamelliseret sukker. Jeg ved ikke, om det er palmesukker eller bare noget andet brun sukker. Det smager i hvert fald virkelig godt. Sådan lidt drømmekagefyld, men så i en mochi. Det hedder jo ikke en mochi her i Thailand, men jeg synes konsistensen er sådan ret meget det samme. Ja. Så er der den her meget neongrønne sticky rice, tror jeg det er. Det er i hvert fald meget sticky. Det er svært at skille ad. Det ser godt nok meget grønt ud. Ja, okay. Det er bare sådan lidt kedelig sticky rice, som er sød. Der er ikke så meget smag i. Altså, det smager heller ikke dårligt. Det er bare, ja, søde sticky rice, som er farvet meget grønne. Ikke lige min favorit, måske. Så er der den sidste dessert, som ligner lidt noget jelly. Der er i sådan noget meget fine lag her. Ja, gelé-agtigt er det i hvert fald. Nå, nu sidder de så sammen. Det må være sådan, jeg spiser dem. Ja. Det er ikke lige min favorit heller, men det er meget sådan gelé-agtig konsistens, og så smager det bare rigtig sødt af sukker. Jeg tror måske også, der er en lille smule smag i. Jeg smager den grønne lige sådan. Okay, de har to forskellige smage. Den grønne smager et eller andet sådan lidt planteagtigt, og den lyserøde er måske sådan lidt mere en eller anden blomsterrose-agtig smag. Jeg synes bare, at det smager virkelig sødt af sukker. Ja. Sådan en meget søde ting, det er bare ikke min favorit. Jeg synes til gengæld, at den her med kokos smagte helt okay, selvom den også er sød, men så smager den sådan lækkert af kokos. Nå, men det var også, jeg fik smagt på det her morgenmarked, så tænker jeg at filme igen lidt senere, når jeg måske skal have noget frokost eller et eller andet. Jeg vil i hvert fald godt have smagt lidt mere lokal mad i dag. Det er nogle timer senere nu, og jeg er taget over til en anden bydel i Bangkok, nemlig til Chinatown, og jeg har fundet et sted herinde, hvor jeg skal prøve en af nudelret, de har. Det er sådan her stegte brednudler, som man kunne vælge mellem lidt forskellige fyld. Jeg har valgt kylling, og så bliver det også toppet med et æg. Og nu har jeg også lige bestilt en mango smoothie herovre. Nå, jeg har fået retten nu, og min smoothie, og retten den ser sådan her ud. Den består ligesom af nogle brede sigte risnudler her, som er stegt sådan helt crispy i det. Så er det stegt med kylling og måske også lidt andre ting. Og så er der et sådan meget, meget let tilberedt æg på toppen, så jeg tænker, at den der æggeblomme er dejligt lækker blød. Jeg prøver at røre noget her. Ja, den er dejligt cremet. Jeg har både fået spisepinden og en ske til at spise det her med, så jeg ved ikke helt, hvordan det er nemmest. Okay, det kan jeg så godt se nu. Det er fordi, det hænger sådan helt sammen som en stor pandekage. Så jeg tror ligesom, man skærer det måske lidt i stykker med skeen, og så spiser jeg med pinden. Det ser lækkert ud. Man kan se de her store, brede risnudler. Prøv lige at dyppe den i lidt kylling og lidt æg. Det smager faktisk virkelig godt. Det er sådan lækkert mildt i smagen på en eller anden måde. Sådan crispy, chewy konsistens, men så med det der lækre cremede æggeblomme. Og så er det sådan, ja, mild kylling i smag. Altså, det smager virkelig godt faktisk. Men jeg synes umiddelbart ikke lige, det minder om en anden sådan thailandsk ret, jeg har fået før. Der er flere restauranter i det her område, der har den her ret. Men det er sådan meget brede risnudler, der er stegt til en pandekage. Og så er der min mango smoothie. Den er så god. Ej, det er virkelig, virkelig lækker mango, der er brugt til den. Virkelig, virkelig lækkert. Jeg har også bedt om den uden sukker, men selvom der ikke er sådan tilberedt sukker, så er den faktisk dejligt sød, fordi det er seriøst en lækker moden mango, der er brugt til det. Og både smoothien og den her nudelret kostede 10 kroner hver. Så 20 kroner for det her måltid med nudler med æg og kylling og en lækker mango smoothie. Mega lækkert. Nu har jeg fundet et sidste streetfood sted herinde, jeg tænker, jeg skal prøve. Nu har jeg sat mig og bestilt en ret traditionel thailandsk ret. Det er i hvert fald en ret, jeg har fået mange gange før. Og den hedder Pap Krapao, tror jeg, det udtales. Det er i hvert fald ris, der er serveret med sådan noget fint hakket kylling, der er stegt med thai basilikum og chili, og så er det også serveret med et spejlæg på toppen. Så det glæder mig til at smage. Det er noget tid siden, at jeg har smagt det.
Nu er min ret kommet. Det er måske ikke den allerflotteste anrettede fra Kabao, jeg har fået, men det her det er i hvert fald kylling med thai basilikum og chili, og så er der et spejlæg her, og masser af ris under. Hun spurgte, om jeg ville have den stærk, og jeg sagde sådan mellemstærk, så jeg er meget spændt på, hvor stærk det egentlig er. Og på de her streetfood-restauranter, også de andre steder, jeg har været i dag, så er der næsten altid forskellige former for sådan sovs og andre ting, man ligesom kan toprette med. For eksempel her er der sådan noget, jeg ved ikke engang, hvad det er, måske fiskesauce med chili og måske hvidløg også. Men der er også tit sukker og tåret chili og eddike og sådan noget forskelligt. Men ja, det kan man jo sådan lige give lidt ekstra smag til retten, hvis man vil det. Men nu tænker jeg lige at smage den, så den er først. Det er lækkert. Man kan sige, at jeg vidste også nogenlunde godt, hvad den retten smagte, men den smager lige så godt, som jeg husker den. Jeg prøver lige med lidt af det her sovs på. Jeg vil sige, at den er jo fin spicy. Jeg behøver i hvert fald ikke at putte mere chili på. Men ja, også en rigtig god og traditionel thai-ret. Og den her ret, som jo er en dejlig stor portion, den kostede ca. 12 danske kroner. Så igen meget billigt. Jeg har virkelig bestilt meget mad i dag, synes jeg. Og altså ingen af tingene har været særlig dyre overhovedet. Det synes jeg altså er ret vildt, hvor god mad man kan få for meget få penge her. Men i hvert fald så var det også det sidste street food, jeg ville få smagt i dag, så jeg vil egentlig bare slutte den her video af her.